Nu? Ja. Hvad har du ved bag? Pizza. Hvorfor skal vi have pizza spise? Fordi det er lækkert. Og jeg er pizzamand, og jeg kan ikke lave andet. Prøv at holde, så kommer til at sidde fast i bordet. Du kan da ikke hjælpe dig til din lille pizzabager. Det er to, vil jeg. Hvad vil du så lave din lille pandevarm? Så. Det er lige to, for det tror jeg, det er for mig. Ok, så laver jeg bare en dobbelt pizza. Her, rul den her. Og så laver du bare en dobbelt pizza. Det var en god idé at lave dobbelt pizza. Nu kan du se, der kommer til at sidde fast i bordet her. Skal jeg lige rulle? Nej, jeg er pizzamand. Så tror jeg, at den har fået den størrelse, den skal have. Så har den fået den størrelse, den skulle have. En dejlig kropizza. Og så skal jeg... Nå, lige låne den. Ja. Er det fordi, du troede, jeg ikke har gjort dårligt, eller hvad? Jo, du har gjort noget. Den skal bare være lidt større, for så får du sådan en tyk bund. Det er også dejligt. Du må gerne rulle igen. Ja, det skal der tyk bund. Jeg skal med nummer Nej, 2. den her først. Du skal helst fylde hele pladen, så du kan få den til det. Hold nu det. Jeg kan ikke finde ud af det der. Det er det. Hvad? Det er det. Ja, jeg kan bare bruge noget lidt dej. Hvis det var bare lave mere. Så tryk til. Sådan. Så fylder vi hele stakken. Må jeg lige rulle lidt? Nej. De her er lavet lidt tyndere.